Martin Reto, topkamp mod Hobro søndag eftermiddag. Hvad forventer du der det opgør? Ja, men en intens kamp mellem to hold, der kommer med selvtillid. Hobro starter lige så flot som mig selv, så de kommer selvfølgelig med en masse power og en masse attitude. De har gjort det rigtig godt, så det bliver hårdt. Men vi er også på hjemmebane og skal sætte os på kampen og forhåbentlig få de tre point. Ja, hvad bliver det afgørende for, at vi tager sejren? Det gør vi skarpe. Altså, jeg er sikker på, at vi nok skal lave chancer. Så handler det simpelthen om at få puttet dem ind i kassen. Kan vi gøre det, som vi gjorde ned i Fredericia i slutningen, hvor vi var utroligt skarpe, da vi fik chancen, så vinder vi også over Hobro. Ja, hvis vi kigger lidt bredere på det, så har vi fået 4 sejre ud af 4 mulige, og vi er også videre i DBU-pokalen. Det er vel svært at være utilfreds lige nu? Jamen selvfølgelig er det det. Det har været en skøn start, og det har været en start, vi havde håbet på. Men det har været hårdt arbejde, og det bliver det også fremover. Så det har været godt, men vi er ikke tilfredse. Vi skal bygge meget mere på, og vi vil gerne videre i pokalen. Vi vil gerne vinde i første division, så det skal vi også gøre mod Hobro og på tirsdag eller på onsdag, tror jeg det er mod Thisted. Hvad er det, vi skal blive endnu bedre til så? Ja, det ved jeg ikke. Vi skal blive bedre til måske at holde momentum kørende. Jeg synes ikke, vores anden halvleg i de fleste kampe har været helt, som vi gerne vil. Så vi kan bygge lidt på der, men det er svært så igen at stå. Hvad skal man blive meget bedre til, når man har vundet 4 kampe? Men man kan altid blive bedre som hold og som individuel spiller, så der er meget, der kan bygge på nu. Men 12 point efter 4 kampe, det må også give en masse for selvtilliden. Jamen selvfølgelig, det har været skønt, og man kan også se det på folk, de sprudler, og nu er vejret også godt, så er det svært at udtryk for os.